Så er vi nået til den sidste uge i maj, og fordi at... det er Oliver. Magne, hvad der prøver? Oliver! Oliver, bitte nu, nej. Lav du Magne prøve nu, nej. Nu er jeg tvivl, hva'? Ja, vi er nået til den sidste uge i maj, og fordi der er krise på Island, så har vi ikke råd til flyttekasser. Så vi er gået om i supermarkedet for at få fat i banankasser i stedet for. De er skide gode at flytte ind. De holder til rigtig meget, men nu leger vi lige lidt med dem først. Og nu blev Oliver skide sur, fordi det ikke er hans tur hele tiden. Og her kommer Magne lige om lidt og laver ren, hvad hedder det, jackass. 2 sekunder. Må jeg se ud? Okay. Og gør så vel. Kommer så. Ja. Og her kommer Magne i ren jackass. Må du se, Magne? Ja, ind i huset. Way. Der bliver råd, der bliver skrald. Der skuffelser, der skyld.